Det at sidde på plejehjem ender tit for folk som en ensom tid. Vi er en gruppe modul 5 studerende fra sygeplejeskolen VIA i Silkeborg, og vi vil prøve at gøre noget ved dette problem. For mange plejehjemsbeboere bliver det let ensomt, da der ikke er så meget liv omkring en, som der var engang. Vennerne falder bort, og børn og børnebørn kommer måske ikke så tit på besøg, som de plejede. Deres livskvalitet falder, da de ikke har det sociale samvær, som de plejede. Vores idé er simpel. Vi vil have børn på besøg på plejehjemmet. Vi har taget udgangspunkt hos Toftevang Plejecenter i Them, hvor vi var på et kort besøg. Det var tydeligt at se, at der manglede noget for at binde stedet sammen og give det noget liv. I kantinen manglede noget dekoration på væggene, og det var meget opdelt. Mest af alt manglede de samvær med yngre personer, der kan give dem noget socialt på en anderledes måde end de ældres besøgsvenner samt personalet. Vores idé er at skabe et samarbejde mellem Frisholm Skole og Toftevang Plejecenter for at bringe noget mere liv til plejecentret. Ved at bringe børnene ind på centret, bringer man noget til de ældre, som de ellers vil have svært ved at finde andre steder. Det er set andre steder, at det at bringe børn og ældre sammen har en god effekt for begge parter. Ved at invitere børnene til at udstille f.eks. kreative projekter, vil det give bedre mening for børnene, mens de ligeledes har noget at se frem til, og at vise deres projekter frem. Effekten bliver så, at der vil komme noget liv ind på de ellers kedelige lokaler på plejecentret. De ældre vil så til gengæld kunne give noget igen, blandt andet ved at læse sammen med børnene, fortælle historier fra deres unge tid med mere. Vores håb er, at dette projekt vil kunne bringe glæde til de ældre og forøge deres livskvalitet, samt give børnene nogle anderledes og lærerige oplevelser med ældre borgere. Rigtig gode og søde til at hjælpe os. Og man kan også se, at det er fint nok også, at børnene de har lov til både at sidde og passe og alt det der. Ja, for de har det også godt. Jeg synes, det må være en rigtig god oplevelse.